Ja, vi har så valgt James Prescott Joule. James Prescott Joule, han er en engelsk fysiker, som blev født i 1818 nær Manchester og døde i 1889. James Prescott Joule, han var en meget interessant mand. Ja, og så opvækst og interesser. Man kan ikke finde så meget om hans familie, men han er født i en velhavende familie og blev derfor uddannet af private lærere, indtil han blev 16. Efter studerede han i en kort periode med en kemiker, som hed John Dalton. Her blev han interesseret i naturvidenskab. Men da han ikke behøvede at bekymre sig om sin indtægt, var det jo bare en interesse. I 1838 indrettede han sit første laboratorium. Og så en af Joules opfindelser, det bestod, at han flyttede et lod igennem noget vand, og det her vand det var så inde i et kalorimeter, så al varmen blev derinde. Og så herinde så kan man beregne, hvor meget varmen steg, hvis han brugte en bestemt mængde energi på at flytte loddet. Og i starten der havde han store problemer med at bevise andre forskere om, at der var et forhold imellem det her, på grund af andre mente, at varme det var ikke en energimængde på samme måde som bevægelse. Joules første lov, det er også kendt som Joule-effekt, og det er en fysisk lov eller en fysiklov, som udtrykker sammenhængen mellem varmen, som udvikler den elektriske strøm, der løber gennem en elektrisk leder. Loven er navngivet efter James Prescott Joule, som forskede i fænomenet i 1840'erne. Loven er som følger. Q, det er varmen. I anden, det er simpelthen strømstyrken. Gange med R, det er så resistans, altså modstand. Og så T, det er simpelthen tiden. Og ja. Og Joules første lov, den kaldes også nogle gange Joule-Lenz lov, da loven uafhængigt senere blev opdaget af Henrik Lenz. Ja, det var så det vi havde. Ja. Great. Hvor lang tid var det?